De er et comeback, der vil noget efter styrtet i mangekampsfinalen. Her en gymnast, der faktisk også faldt ned fra bunden i mangekampsfinalen, men i sidste ende så tog hun alligevel VM-guld, den nykårede verdensmester i mangekamp, italieneren Vanessa Ferrari. Så hun lige ved at komme for tæt på den høje stang. Ferrari er altså en meget eksplosiv gymnast. Er heller ikke særlig høj. Hun er ikke så gammel endnu. Hun er 15. Hun bliver 16 i november. Ja, du er flot af her med en dobbeltfragt altså. Det var en flot øvelse, men jeg synes, hun havde... Undervejs var der lige en lille smule spredte ben, og var ikke helt så præcis i vendingerne som Elisabeth Tuttle, og heller ikke lige så høj flyvefase i slipsaltoerne. Jeg tror altså ikke på, at hun kan gå ind og få en guldmedalje på den her øvelse. Men Vanessa Ferrari her får vi altså også set mere til. Hun er med både i finalen i bum og på guld lørdag eftermiddag. Jeg kan sige, det er lige så det dier her, hvor vi sidder, for vi sidder faktisk lige ved siden af kommentatorerne fra BBC. Og de har altså Elisabeth Tuttle i spidsen lige nu, og de sidder altså i åndeløs spænding og venter her på Vanessa Ferraris karakter. Her ser vi en slip til lav stang, og så hans afspring. Meget flot dobbeltstræk, Salto. Tuttle tager guldet. Det bliver det. Vanessa Ferrari får en bronzemedalje. Score 15,77.